Hej, og velkommen til mit mega episke eventyr til Budapest! Ja, så her siger jeg så farvel til mine meget mærkelige kattekillinger. De skal nok kastreres på et tidspunkt. Ja, og så her sidder jeg i det meget danske sommerfærd. Og så sidder jeg her i en bil og er mega bange for at flyve, fordi jeg ikke har prøvet det før og forbereder mig så på at dø. Ja, og så sidder jeg her i lufthavnen og tænker på se og høres overskriften, når flyet er styrtet ned. Og her forbereder jeg mig så på mit sidste ord med meget fedtede klammer, våde håndflader. Det er overhovedet ikke fedt, men der var udsigt, det var fint nok. Så kom vi frem til hotellet, og det var okay udsigt, fordi man kunne se noget. Og så spiste vi selvfølgelig mad på en McDonald's, og den var åbenbart flot. Så ja, dag to. På dag to endte vi i sådan et slotsområde, der rent faktisk var meget flot. Så ja, det er flot. Så var der et kedeligt museum, hvor der var et hul ned i jorden. Mega fascinerende og ja, mere udsigt. Så var der nogle mænd i nogle mærkelige tårne, fordi det er der åbenbart lidt mærkeligt, men så spurgte der nogle mega klamme mobs, som vi prøvede at undvige, imens vi var på vej til noget mere flot. It's a god-awful small affair to the girl with the mousy hair, but her mommy is yelling no, and her daddy has told her to go. But her friend is nowhere to be seen. Now she walks through her sunken dream to the seat with the clearest view. Nu er vi nået til den del, hvor vi skal have traditionel ungarsk kage. Det smager godt nok. Så var vi inde i sådan en kirke, der var meget flot, men som nærmest gav mig et hjertestop med et voldsomt højt orgel. Og så gik vi fra en kirke til et mærkeligt, uhyggeligt hul, hvor man ikke måtte filme, men det gjorde jeg alligevel. Mega badass, men man kan ikke se noget. Så, og her er kirken igen. Nu er vi faret vild. Men så endte vi med at komme hen og prøve en dyr og faldfærdig mystisk bane med nogle italienere. Så ja, det var det for dag 1 og 2. Ja.